Stress er blevet en folkesygdom. Hver dag melder 140.000 danskere sig syge fra arbejde. En meget stor del af dem på grund af stress og psykiske årsager. Til sidst i forløbet herinde på mit arbejde blev jeg voldsomt irriteret og opfarende. Jeg var deprimeret og stille. Jeg havde haft en del tid med søvnløse nætter og hjertebanken. PP Clinic i Gentofte er specialister i behandling af stressrelaterede sygdomme, og de rådgiver virksomhederne i, hvad de skal gøre, når en medarbejder bliver sygemeldt med stress. Vi har at gøre med folkesygdomme, sygdomme, som rammer bredt, som vi alle sammen er i risiko for at udvikle. Der er ingen ledere, som går fri af den problemstilling. Vi har talt med medarbejdere om, hvordan stress har ført til forskellige psykiske sygdomme, især angst og depression. Leon har tidligere været sygemeldt med depression i over et år, og Leons leder var meget usikker på, hvad der var galt. Ja, symptomer kunne jeg ikke sådan rigtig se, fordi jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle kigge efter. Da depression vidste jeg ikke ret meget om. Jeg tror, jeg er gået med symptomer i nogle få måneder, og så blev jeg egentlig mere og mere nedtrykt og trist til mode. Jeg havde nogle funktioner, hvor jeg kunne gå og putte mig lidt for mig selv. Der var ikke nogen, der fattede mistanke til noget. Men lægeren kom så og fortalte mig, at han havde været ved læge og havde fået en depression. Der vidste jeg ikke rigtigt, hvad sygdommen var. Min første indskydelse var jo egentlig, er det Danex, arbejdspladsen, er det miljøet, eller har jeg som leder gjort nogle ting, som måske kunne påvirke lægeren? Depression er en sygdom, som viser sig ved nedtrykthed, nedsat interesse og nedsat energi som kernefænomenerne.